Hej, velkommen til den her video. I dag skal vi åbne 10 Valdes julepakker. Jeg kan nu lige sige noget til jer først. Jeg har alle kortene, men jeg prøver at gå efter guldekortene. Så måske I mangler nogle af dem. Så kan I måske sige det til mig, hvis jeg kender jer, eller så er det en kommentar. Kan jeg give den til jer. Så kan jeg overveje lige, hvis jeg får den. Det kan godt der. Vi lægger lige det forreste bagved. Gave. Og så den der. Den synlige pind her, der den tager vi. Nu skal vi lægge den i midten. Det er ikke nogle gange sjovt, hvis man lægger den i midten. Tala. Nedskive. Søren. Så det var en ret dårlig pakke. Lad os bare putte den i midten igen. Og lige skal jeg få noget godt. Yes. Nej. Jeg fik det. Nej. Ja. Nej. Ja, tak. Nu lad os komme ned igen. Nej. Det vil jeg fortælle lige om lidt. Anker sådan. Okay, fint. Jeg ryster seriøst. Jeg ryster inde i min krop lige nu. Det gør jeg seriøst. Nej, ikke noget godt. Det er okay, der er ikke noget godt. Men det er jo fint der. Så den sidste pakke. Den video bliver nok ikke lige så lang. Fordi jeg ikke har så mange pakker. Ja, det var det. Hej. Like og subscribe til mig. Bye.